Godt nok. Det økonomiske kredsløb, der har vi ligesom kernen i det økonomiske kredsløb, som er virksomhederne her. Og så har vi også husholdningen. Husholdningen, de bidrager til det økonomiske kredsløb på den måde, at de giver ligesom arbejdskraft her til virksomhederne. Og virksomhederne belønner sådan her arbejdskraft i form af værdier. Og den værdi, vi snakker om her, det er sådan noget som løn. Når virksomheden giver løn til husholdningen, så vil sige, at husholdningen har nogle penge, de kan bruge af. Det vil sige, at de også kommer til at bidrage til virksomheden i form af privatforbruget, fordi de ligesom går ud og køber nogle af de ting, som virksomheden ligesom producerer. Udover det, så har vi i det kredsløb også her en bank. Og banken den bidrager til kredsløbet i form af sådan noget lån og opsparinger. Og så har vi en stat, som ligesom bidrager til kredsløbet i form af sådan noget som løn og servicer og også indkomster. Jeps. Udover det, så har vi også her i det økonomiske kredsløb noget, der hedder udland. Og udlandet, de hænger sådan specielt sammen med husholdningen og virksomhederne. Det er ligesom at dem, der står for at importere ting til husholdningen, men det er også dem, som virksomheden ligesom kan eksportere til. Godt nok. Hvis vi siger, at vi laver en kvantitativ lempelse, så det der sker, det er jo først og fremmest, at Nationalbanken, eller det er så den europæiske centralbank, de trykker nogle flere penge. At de trykker nogle flere penge, det vil sige, at vi kommer til at have flere penge i omløb, der er flere penge til stede, altså penge bliver mindre værd, og det vil skabe en inflation. Sådan der. Hvis vi kigger altså udgangspunkt i den her ligning, som hedder, at y er lige med c plus g plus i plus x minus m. Godt nok. Vi har en høj inflation. Det vil sige, at når det bliver opkøbt, når centralbanken trykker flere penge, så har de råd til at gå ud og opkøbe obligationer hos sådan større banker. Og når det sker, så vil der så ske det, at bankerne de vil sådan sænke renten, som er en ekspansiv pengepolitik, og det vil gøre, at husholdningen og virksomheden de vil have råd til at kunne ud og ligesom, låne af banken. Og det gør simpelthen, at der kommer sådan flere penge i omløb sådan overordnet set. Når husholdningen og virksomheden de har flere penge, så vil de så gå ud og kunne hæve de her faktorer, som hedder C og I, som altså er forbrugerinvesteringer. Når forbruget ligesom stiger, og fordi husholdningen skal ud og købe flere ting, så vil jeg sige, at virksomheden de er også nødt til at producere flere ting. Fordi der kommer sådan en større udbud, eller der kommer større efterspørgsel på de ting, som virksomheden ligesom kan producere. Når der gør det, så vil sige, at virksomheden de vil egentlig også kunne lave nogle flere arbejdspladser, fordi der er flere mennesker, der har brug for at komme i arbejde, fordi virksomheden ligesom også har brug for, at de kan producere mere. Så det vil sige, at arbejdsløsheden den vil ligesom falde en lille smule for den her kvantitative lempelse, fordi så vil der komme flere arbejde, og når de så også kommer i arbejde, så vil de også ligesom få nogle værdier, som i form af penge, i form af løn, som de også skal gå ud og bruge igen, som bare vil skabe endnu mere positiv vækst, fordi der er endnu flere penge i omløb nu. Og de vil selvfølgelig også gå ud og kunne forbruge og investere de her mennesker, som så får den her løn. Når virksomheden ligesom kan producere, og der er folk, der ligesom rigtig gerne vil have nogle flere ting, så er vi også nødt til at lave en større import for udlandet. Fordi der er også rigtig mange af de udlandske varer, som er dem, som vi mennesker forbruger. På et tidspunkt, hvis vi siger, at den her, kvantitativ lempelse, den sker ikke kun i et land, men flere lande rundt omkring, så vil de lande også begynde at også vil have noget import til deres land. Det vil sige, at et land eksport vil også skulle stige her. Hvis vi siger, at både eksporten og importen ligesom sådan går hånd i hånd med hinanden, og det ikke kun er noget, der sker i et land, men det sker sådan lidt større, ligesom nu, hvor vi har trykt til alle EU-landene, så vil vi stadigvæk have en forholdsvis pæn betalingsbalance, fordi at importen og eksporten nogenlunde går lige ud med hinanden, da man altså gerne skulle. Altså man skal helst eksportere mere, man skal importere mere for et land, så man ikke kommer sådan i nulvækst eller i minusvækst. Men det er også rigtig vigtigt, at vi også får den her import, så vi ikke bare får masser af penge til et land, så der kommer rigtig meget inflation i det her land. Men alt i alt, hvis vi siger, at de her faktorer her de bliver positive, så vil vi også helt automatisk få en højere BNP. Altså den bruttonationale indkomst den vil stige, fordi vi har flere penge i det land, og vi har mere, vi kan omsætte for. Vi omsætter mere, derfor vil BNP'en stige. Hvis vi ligesom skal kigge på, hvad fordelene ved den her kvantitative lempelse, og hvorfor den egentlig er god, så kan vi kigge på det her med, at vi er i det, vi kalder en lavkonjunktur, og det vil sige, at vi gerne vil lave en eller anden form for politik, som gør, at vi kommer til at på den her trendlinje, som vi gerne skal ligge på.
Og måden man kommer fra en lavkonjunktur til en højkonjunktur på, det er ved at føre en ekspansiv pengepolitik, i hvert fald når vi snakker om penge. Og ved at vi ligesom fører den kvantitative lempelse, hvor vi ligesom kan sænke renten og sørge for, at der er flere mennesker, der kan få fat i de penge, vi har, så vil vi komme højere op og tættere på trendlinjen. Så derfor, i den forstand, så er den her ekspansive pengepolitik så, det er egentlig en god måde at komme op på det på. Og så i princippet, hvis vi følger teorien bag en kvantitativ lempelse, så vil vi i sidste ende også komme til at booste økonomien i en positiv retning. Så det vil sige, at vi gerne skulle komme ud af krisen, hvis vi bruger den her kvantitative lempelse, og hvis vi går ud fra, at mennesker tænker rationelt, og det kommer til at foregå, som teorien bag en kvantitativ lempelse siger, at det vil foregå. Fordi hvis vi nu sagde, at vi valgte at føre den konstruktive finanspolitik i en lavkonjunktur, så vil vi bare skabe et endnu mere negativ, så vil det bare skabe endnu flere penge, eller endnu færre penge, fordi der folk vil kunne bruge mindre, fordi der er sådan færre penge, de kan sådan få fat i. Men al den teori på den konstruktive lempelse, og at det grund til, at det burde virke, det er også fordi, vi tænker, at mennesker de ligesom er rationelle, det er det, vi går ud fra et udgangspunkt. Men det er jo også sådan, at det er jo ikke sikkert, at mennesker de er rationelle. Det kan jo godt være, at vi siger, at trin nummer 1, hvor centralbanken trykker nogle flere penge, det kommer til at gå fint. Og så opkøber den her centralbank så også nogle obligationer, statsobligationer hos nogle banker, og der kommer så flere penge, det vil sige, penge ligesom bliver mindre værd, renten falder, vi får en inflation. Men så er det måske så husholdning virksomheder, de så går ud og låner de her penge, men de så ikke bruger dem, at de så stopper her. Det vil jo så sige, at så lige pludselig så har vi bare rigtig mange virksomheder, nogle mennesker og rigtig mange penge i omløb, som bare egentlig er der, men de bliver ikke brugt til noget. Og det vil bare gøre, at den inflation, den vil jo bare stige. Men der er ikke på nogen måde nogen omsætning i det, så vi vil bare få en virkelig høj inflation, så pengene bliver mindre og mindre værd igen, så man kan jo få, måske hvad man kunne få for 100 kroner nu, det kan man, hvis man havde 80 kroner, så er de måske kun, hvis man har 100 kroner, så er det måske kun 80 kroner værd, fordi hvis man har en inflation. Og selvfølgelig skal vi også gerne have inflation, der er sådan en indikator på, at der sker en omsætning, og der sådan sker en vækst i økonomien. Men vi skal helst ikke stige den her, inflation på de 2%. Og det er også det samme, som sker her, når renten får lov at falde på inflation, så falder renten med 2%, så det kommer til at udligne hinanden på den måde. Men hvis vi så siger, at den stopper her, og folk ikke bruger penge, så får vi så den her negative vækst. Og det er jo egentlig ikke så godt, for det skaber endnu større stød til økonomien, fordi vi så ikke har de her penge i omløb, som gerne skulle være der. Og den anden ting, hvis vi så siger, at der sådan sker det her med, at forbruget ikke kommer op, og inflationen bare stiger, så vil folk, der måske har lavet en opsparing, som gerne, hvis måske har tænkt, at de vil ud og bruge de her penge, de vil så holde endnu tættere på dem, fordi at de begynder at få en mistillid til økonomien. Og der vil det sådan skabe et endnu større stød til økonomien, og det vil faktisk være rigtig, rigtig negativt. Så man kan sige, at en kvantitativ lempelse, den er rigtig, rigtig god, hvis den virker, som den gerne skulle virke, men hvis en af trinene ligesom slår fejl i den her, og vi får den her recession i stedet for, så er en kvantitativ lempelse faktisk ikke særlig god igen. Men sådan er det jo vel det meste. Hvis det slår fejl, så virker det jo egentlig ikke, og så er det ikke særlig godt. Ja, det var nok bare lige det, jeg havde. Hvorfor er det så, at vi har valgt at trykke penge nu? Lige nu så hedder det så, i Europa, der har vi en inflation, der ligger på 0%, hvis vi bare sådan hele Europa generelt. Og hvis vi gerne have den inflation, som ligger på 2%, så indikerer, at vi har den her vækst. Og hvis vi også kigger på rigtig mange af de europæiske lande, så har vi også en inflation, der ligger på minus 0,5% eller minus 2%. Altså den er virkelig, det er en inflation, det er en deflation i stedet for. Og det er derfor, vi har virkelig brug for at booste økonomien lige nu, fordi vi lige nu er i den her rigtig, rigtig dårlige vækst, hvor vi går i minus, og vi har den her deflation i stedet for, og det er ikke særlig godt. Så det er derfor, vi har valgt, at nu vil vi gerne have styr på det her igen, nu vil vi gerne komme til at på deres trendlinje, vi vil gerne komme fra en deflation til en inflation, så derfor trykker vi de her penge i håbet om, at den kvantitative lempelse, den så vil virke som den teorien gerne skulle virke, så vi kan få. Hvad er det så sker der så, hvis den ikke virker, og inflationen bliver for høj? Hvis det sker, og inflationen bliver for høj, så kommer vi faktisk bare til at komme i en endnu større krise, end vi er nu, for så har vi bare, så vil vi ikke rigtig kunne bruge penge til noget, så dem, der har de her opsparinger, som sagt, og dem, der egentlig måske ville kunne gå ud og købe, alle de lidt rigere og sådan noget, dem, der måske ville kunne hjælpe økonomien, de kan ikke hjælpe økonomien mere, fordi at deres millioner, de er egentlig ikke rigtig noget værd længere. Altså, der er ikke så meget at gøre. Altså, det skulle helst ikke ske i hvert fald, at inflationen bliver alt for høj. Men hvad så hvis at vi får lavet en deflation i stedet for en inflation? Altså, hvis vi lavet en deflation, så vil det sige, at vi vil få færre og flere penge, og færre mennesker, der kan købe noget. Og selvfølgelig i starten, der vil de lidt rige mennesker, som egentlig har de her penge, deres penge vil blive endnu mere værd, så de vil kunne købe mere, og så vil vi egentlig bare, og det vil de egentlig kunne blive ved med i princippet, og så vil vi bare få
et samfund, som er rigtig, hvad kan man sige, der er rigtig stor forskel på rig og fattig, og så er det egentlig kun de rige mennesker, der vil have råd til at kunne bare købe en liter mælk, for eksempel, fordi at en liter mælk vil være alt for dyr for en helt almindelig person, der måske har et helt job, og det vil også gøre, at der er endnu flere mennesker, der bliver arbejdsløse, så vi egentlig bare får færre og flere penge hele tiden, hvis vi bliver ved med at have en deflation. Så hvad vil det betyde for BNP'en? Altså hvis vi har en deflation, så vil det helt klart betyde, at BNP'en den vil falde rigtig drastisk. Altså selvfølgelig over længere tid, men den vil falde, og det vil ikke være positivt på nogen måde. Det tror jeg ikke, jeg har med at spørge. Okay.